Fængselsporten smækker med et brag bag de to løsladte, John og Alex. Hvad der venter dem ude i friheden, det ved vi ikke. Og derfor satte jeg mig for at følge en gruppe løsladte på deres rejse fra indsat til løsladt. Fængselsporten runger stadig, da de to mænd skilles. Begge bærer de på en regning. En regning, som kommer sig af, at man i Danmark hæfter personligt for sine omkostninger til den straffesag, man har været igennem. Regningen kan lyde på alt fra få tusind kroner til flere millioner. Og i Danmark har man faktisk, eller Danmark er faktisk det eneste EU-land, der forgælder straffet på den her måde. Vi følger John til venstre for fængselsporten. Han er på vej, ligesom de fleste andre løsladte, jeg fulgte, ned på kommunen for at indkassere sin kontanthjælp. På kommunen får John at vide, at han skal have en nem konto. Men det har John ikke. Så han går i banken, hvor han får at vide, at han skal have en folkeregisteradresse for at kunne få en nem konto. Det har John heller ikke. Han går tilbage til kommunen for at vide, at kommunen er uden nem konto, ingen social ydelse. Så John står boligløs, uden penge og så gode råd dyre. Heldigvis for John, så møder han en gammel kammerat, der siger, jamen John, du kan få noget has på klods, og så kan du få gang i biksen igen og lave nogle penge, så du kan komme på fod. Og John føler ikke, han har andre udveje, end at gå tilbage i det kriminelle miljø. Han føler sig fanget. Ikke i fysisk forstand, men fanget af de love og den gæld, der begrænser ham. Lad os se, om det går bedre med Alex. For Alex, han drejer til højre af fængselsporten. Alex, han repræsenterer en meget lille del af de løsladte, jeg fulgte. Og Alex, han har en kæreste, han kan flytte ind hos. Og efter lang tid søgen, så finder han også et job, hvor hans arbejdsgiver ser stort på, at han har en plettet straffeattest. Og Alex, han arbejder benhårdt, men selvom han arbejder så hårdt, så får han kun udbetalt, hvad der svarer til en kontanthjælpssats, fordi skat går ind og inddriver så mange penge af hans løn. Og Alex, han føler sig også fanget, så ikke i fysisk forstand, men i gældsvinkel, så man ikke kan se sig ud af de næste mange år, indtil han har afdraget den her gæld. Og ganske ofte så tænker Alex, om han skulle have gjort som John, givet op og gået tilbage til det kriminelle miljø. To pointer vil jeg gerne slå fast her i aften. Den ene er, at dem, det virkelig går ud over, dem, vi virkelig straffer økonomisk, når de kommer ud fra fængslet, det er dem, som Alex, der rigtig gerne vil tilbage i samfundet og være aktive borgere og resocialiseres. Den anden pointe er, at gæld er med til at øge risikoen for, at flere falder tilbage i kriminalitet. Og det er altså både dyrt for samfundet, det koster også flere ofre. Så vi skal have gået lovgivningen igennem i sømmene og finde ud af, om vi som samfund vil sikre os, at John og Alexes rejse som løsladt og gældsat ikke ender der, hvor den startede, ved fængselsporten som genindsat. Tak.